God aften og velkommen til vores tv-hjørne. I aften der har vi sportsportræt, og det er et sportsportræt af nogle unge mennesker, som har været en tur i Atlanta. De er kommet hjem med en masse præmier, og vi har kigget nærmere på, hvad det er for to mennesker. Det er nemlig to mennesker, som er medlem af Handicapforbundet. Og den første, det er John Pedersen, og velkommen hjem fra Atlanta til dig. Tak. Og så er det Pernille Thomsen. Velkommen hjem til dig. Tak. I er kommet hjem med en masse præmier. Hvordan kan det egentlig lade sig gøre, at I kommer her fra Roskilde-området og så tager en tur til Atlanta? Har man egentlig muligheder for at have så gode muligheder i det hele taget med hensyn til træningsfaciliteter i Danmark, John? Ja, det tyder det jo på. Det er jo ikke første gang, at vi kommer hjem med mange medaljer. Og ja, men i Danmark er det godt, og vi har nogle gode muligheder rundt omkring i diverse raskklubber, som vi kalder dem, altså hvor rasksvømmere træner. Mm. Og det er en nødvendighed at få den træningsmængde og den konkurrence til træning. Det kan vi ikke kunne varetage i handicapklubber nogle dage. Så det er jo derfor, at raskklubberne vi kommer på holdene, A- eller B-holdet ude i raskklubberne og får trænet den mængde. Og så bliver vi så gode, at vi kan vinde nogle medaljer. Nu er du jo veteran, fordi du har faktisk været med 4 gange. Første gang var i 84 i New York, og så var du med i Seoul og i 92 i Barcelona. Hvordan kan det være, at du bliver bare ved med at svømme og svømme og svømme? Hvor god er du egentlig til at svømme? Ja, hvor god er jeg? Altså, hvis man måler det i forhold til konkurrenten, så må man sige, jamen så ligger jeg mellem de 5 bedste i næsten uanset hvad vi svømmer. Så jeg vil da sige, at jeg er sådan all-round svømmer, kan svømme det hele og har mine specialer på crawl, butterfly og medley. Så, hvorfor jeg spørger det, fordi jeg tænker på, er det i virkeligheden sådan, at man for eksempel i Skandinavien giver de handicappede bedre muligheder, end vi ser rundt omkring i Europa? Det tror jeg ikke i forhold til Spanien, som har et kæmpe hold på omtrent 40 svømmere, som tager til OL og vinder uhyggeligt mange medaljer. Og de er veltrænede, og de træner meget hårdt til dagligt. Så de har mulighederne, men de har også Once som sponsorer, og som betaler faktisk det hele for dem. Og det er deres plæneorganisation i Spanien, som simpelthen, de sponsorerer jo også holdet til Tour de France med Schalleberg og Sølle i spidsen. Så de har masser af penge dernede og træner meget. Tyskerne er gode også. Englænder er også gode. Og franskmænd er lige så godt med. Men altså, kan man sige, det afspejler meget godt, at et lille land som Danmark har en god standard, hjælper handicappede langt. Man kan sige, der er et socialt sikkerhedsnet på. Østlandene, der kniver det med at komme med. Der kan man godt sige, at vi er der lidt unfair konkurrence i forhold til Østlandene? Ja, det ved jeg ikke, om det er. Altså, de har måske ikke lige så meget mulighed for at træne, men derfor er konkurrencen vel ikke unfair. Altså, rasksvømning, der er mange Østlande med, og de har mulighed for at træne. Men handicappet er bare ikke kommet lige så langt frem. De er måske 20 år bagud i forhold til os andre. Med den træning, vi laver i øjeblikket. Men de kommer. Og Kina er jo lige kommet frem med en handicaptrup. Første gang de var med til OL. Og jeg tror, de bliver uhyggeligt stærke her om 4 år i Sydney. Mm-hmm. Om 4 år, Pernille, det er jo noget, du nok skal være med til. Ja, du var med første gang i Atlanta. Hvordan var det? Det var spændende, og det var egentlig også hårdt, fordi du sidder i en svømmehal, eller på svømmestadion fra klokken 8:30 om morgenen til klokken den er 7, 8, 9 stykker om aftenen. Og der har du så frokostpausen i mellemtiden. Men ellers så er du over på svømmestadion hele tiden. Og der var indledende hit om formiddagen, og så var der så finaler om aftenen. Så det skulle man ligesom, hvis man ikke skulle svømme, så skulle vi komme til finalerne for at hæppe på dem, der skulle svømme, ikke? Mm. For at, ligesom at bakke dem op, og at de ikke skulle føle sig alene, eller hvad man kan sige. Så, men det var utrolig spændende. Ja. Så, når man ser på dig, så kan man ikke umiddelbart sige, at du er handicappet. Er du egentlig det? Ja, det er jeg. Ja.
Jeg er spastiker i arme og ben. Det er så ikke så meget, man kan se det. Man kan også høre det en lille smule, når jeg snakker. Og så kan man ellers se det, når jeg drikker, skriver og spiser. Så. Nu har I været til Atlanta, og I kom hjem med en masse medaljer, som jeg nævnte. Vi har medaljerne stående her foran bordet. Er det et cadeau til de sponsorer, som går ind og lægger så mange penge, således at I har træningsfaciliteter? Nu er det jo Yu-Seng-tøjslager i Danmark, der gør det. Men hvad før i tiden? Hvordan var det sådan med handicappet der? Ja, man kan sige, at den største cadeau, synes jeg ikke, man skal give sponsorerne. Dem skal man give os selv. Ja. For det er stadigvæk også. Men er det ikke sponsorerne, der ligesom lægger op til, at det er en gulerod og sige, at nu har vi lagt gulerøden ud, og nu er det jeg, skal kæmpe for den? Jeg vil ikke sige til et OL, at det ikke så meget. Det er jo ikke ligesom penge, det kommer an på til et OL. Altså vi vinder jo ikke, vi får ikke nogen pengepræmier af at skulle kæmpe for nogle medaljer. Vi får nogle medaljer, og det er det, vi har viljen og lysten til at få. Og så kommer sponsorerne, vil jeg sige, i anden række i den, fordi det er stadigvæk os selv. Og vi har klaret os lang tid. Nu har jeg været med siden 1982. Vi har klaret os lang tid uden sponsorer. Men det er da klart, at det er en faktor, som har gjort det bedre. Helt sikkert. Og Yu-Seng-tøjslager har givet mange penge, og det er vi da dybt taknemmelige for. Og Team Danmark har hjulpet blandt andet svømmeholdet med at kunne holde træningslejre på et træningscenter over i Tommerup på Fyn. Og det har vi været utrolig glade for, at vi har været samlet der 7 gange i løbet af foråret, weekendtræningslejre, hvor vi starter fredag aften og slutter søndag formiddag. Og det har Team Danmark, der har været med til at kunne arrangere. Og Yu-Seng-tøjslager har været med til at sponsorere vores træningslejre 14 dage før OL i Florida. Så selvfølgelig er de med, men de skal ikke have, kan man sige, cadeauen for det. Det skal vi selv. Det er os, der har lagt, jeg ved ikke hvor mange kilometer bag os, for at svømme op til det. Og så kan du sige, at i det daglige, jamen, der er af de 14, der er kun 2, der er sponsoreret af Team Danmark. Der er ingen af os, der har nogen personlige sponsorer, der giver et eller andet kæmpe beløb til os, for at muliggøre det. Så det er ren skær amatørbasis, hvor vi betaler næsten alle udgifter selv. Så, nu har du også et arbejde. Hvordan kan du så koble det fra, at du også skal bruge tid til at dyrke din hobby som svømmer? Det har også været svært. Det har også været meget hårdt. Men når det giver nogle resultater, så føler man, at det har været slid værd. Og jeg vil ikke sige, at jeg har offret noget, men det har været utrolig hårdt. Og det har da også været lidt besværligt indimellem at skulle sige hele tiden til kollegaerne, nu skal jeg ud og træne. Og jeg vil sige, nu er jeg revisor. Det er jo en branche, hvor der er tryk på, især i foråret, hvor man arbejder til sent om aftenen. Men jeg har haft nogle flinke kollegaer, der har været med til at, ligesom at sige, okay, så tager vi det, og så går du ud og træner. Så må jeg tage det ved ekstra tørn her, når jeg er kommet hjem. Nu har du været med ved 4 OL. Kan du mærke, at der er kommet stigende professionalisme blandt de handicappede? Helt klart. Altså, der er jo en utrolig udvikling fra 84, kan man sige, der er en utrolig udvikling. Men bare for 92 er der også stadig en stor udvikling. Men man kan sige, pengene, hvis man snakker om sådan nogle, det ligger mere i atletikken, hvor et ben de løber på proteser og faktisk lever af det i USA. Og får omkring $60.000 om året for at leve rundt på de proteser og lave reklame-show rundt omkring. Så det er dem, der er langt fremme. Det er derfor, det professionelle kommer ind. Jeg synes, det er ikke inde i svømningen endnu, men det skal der nok ikke være mange år, før at det begynder det også. Pernille, hvor meget tid bruger du om ugen på din svømning? Jeg træner 12 timer om ugen. Her i vinterhalvåret og sådan noget. Så når vi skal træne op til OL eller EM eller VM, så træner jeg så 2 gange 2 timer om dagen. Så morgen og aften. Ikke? 6 gange om ugen, og så har jeg så søndagen fri for ligesom at... Altså, jeg skal have en fridag, ellers kører jeg surt i det, ikke? Men det kommer også til at passe ind i programmet, og så det er ikke for meget at holde en fridag.
Kan man godt tillade sig det, når man kommer op på det niveau, at man skal underkøbe sit OL og forsvare de danske farver, og så bare holde en fridag? Det kan man nok ikke, men jeg ved, hvis jeg ikke gør det, så kommer jeg virkelig til at træne, så til sidst, så kan jeg gå helt død, altså blive irriteret over det. Så for mit vedkommende, så er det en god ting med en dag. Så du vil næsten sige, at det at have en fridag, det er også en del af træningen, fordi det er måske noget til at lade en mentalt op? Ja, det er det. Ja. Hvor lang tid før vidste du, at du skulle med til Atlanta? Hvad havde du fået af det, man kalder gulerod, som stillede i udsigt til, at du kunne komme med til Atlanta? Altså, jeg havde selvfølgelig gået og drømt om at komme med til OL længe, ikke? Og så, da jeg kom med til Europamesterskaberne sidste år, så tænkte jeg, at der skulle være en chance for, at jeg nåede det. Der er så en tidsfrist, hvor man skal nå et kravtid i den klasse, man ligger i. Og den prøvede jeg da også at nå, men det var da ikke bare lige sådan noget, man gjorde. Det var man jo meget hård træning bag, ikke? Så, men jeg synes, bare det, da jeg nåede kravet, det var helt fantastisk. Så går jeg bare med. Føler du, når du ser tiderne, hvor hurtigt man kan svømme 100 meter osv. for raske, at I så skal præstere noget mere, fordi I er handicappede? Nej, det synes jeg ikke. Altså, vi svømmer så hurtigt, som vi kan, ikke? Og det synes jeg er helt fint. Ja. Man skal jo regne med, at de raske, de kan jo svømme en del stærkere end os. Fordi sådan en som John, han er ikke så stor. Altså, med armene korte og benene også korte, så vil han have sværere ved at overhovedet komme op og nå de raske svømmere tider, ikke? Kan du svømme fra ham? Skulle meget gerne, ellers havde han nok ikke vundet en guldmedalje. Men det er det her, altså, det gælder om at lade op, og det gør du så på mange forskellige måder, men et så stort mesterskab som OL, hvad vil du sige til det en anden gang? Ja, altså jeg vil gerne med, jeg satte så meget på at komme med i år 2000 i Sydney. Ja. Så må vi se. John, jeg vil også tænke mig at vide, hvor meget, nu snakker du før om den tid, du brugte på træning. Fra du startede og skulle med til det første OL, og så til nu, hvor meget mere har din træningstakt steget? Ja, den har steget, måske, hvis du skulle måske ikke lige sammenligne med det her OL, og så det første, jeg var med til, man kan sige, fra det første OL til det andet, til det tredje. Der steg det fra man set at være trænet 4 gange om ugen, til at komme op og træne i hvert fald næsten 8 gange. Op til Korea og Barcelona. Og så er det gået lidt ned igen, kan man sige, fordi jeg har simpelthen ikke haft tid til at gøre det med over 40 timer om ugen på arbejdsmarkedet, så det kan man ikke nå mere. Så der er det nok blevet mellem 5, nogle gange 6 gange. Men stadigvæk med træningslejre i weekenderne, stævner, så alle weekenderne har næsten været optaget med det. Ja, du begyndte sådan langsomt at trappe lidt ned. Ja, det må man sige. Jeg er også kommet. Du sagde godt nok, at vi var unge, men rent svømmemæssigt er jeg blevet 26, og så er man gammel inden for svømningen. Men altså, man skal ikke udelukke, at jeg stiller op om 4 år igen. Det skal man ikke, men jeg vil heller ikke sige det nu, at jeg gør det, fordi det er lidt nok at sige det nu, og det er gået godt, og det er herligt. Men det er bare ikke så sjovt at ligge i februar måned, og det er mørkt, og det er hårdt at ligge og træne. Så er det ikke sikkert, at man vil gøre det de næste 4 år. Nej, men selvom det er mørkt og ligge og træne, som du siger, så ved man jo alligevel, at man kommer til et OL. Ja, men der er lang tid for februar, det her næste år i 97 til år 2000. Ja. Der er rigtig lang tid. Når man så kommer til et OL, så får man pressens bevågenhed. Hvordan har det været for dig, Pernille? Ja. Føler du egentlig, at pressen er interesseret så ret meget for dig? Nej, der har ikke været nogen hen og skulle sådan, hvad kan man sige, interview og filme
Nej, men når jeg tænker på dig, er det så dig, eller ikke dig som person, men det her med, at du repræsenterer en svømmesport? Altså, det ved jeg ikke rigtigt. Hvis der kommer nogen hen og spørger mig for eksempel, om de må optage mig og spørge om nogle ting og sådan noget, så vil jeg nok stå som, som en lille en, eller hvad man kan sige. Ja. Men det jeg også tænker på, det er, at føler du, at der har været mindre pressedækning på det OL, der har været, fordi der er handicappet, fordi det kommer efter det raske OL? Det er ikke noget, jeg har snakket om. Nej, men der synes jeg så godt, der kunne være blevet vist en del mere, end der er blevet vist. Ja. Den dag vi kom hjem, der var der nogle små udklip fra, da vi var kommet ind i lufthavnen. Der var blevet vist 2 minutter eller sådan noget. Sådan hurtigt, af at man bare så, at vi kom ud af flyvemaskinen, og så ikke andet. Du mener, at man har simpelthen ikke gjort nok i forhold til, da de raske OL-deltagere de kom hjem? Nej, ikke med TV. Ja, er det i virkeligheden ikke fordi, at markedet har været med det? Hvad tror du, John? Altså nu har man set en masse OL, og så kommer I derover, og nu er det egentlig ikke så interessant mere. Jo, det kan man godt sige. Det startede med EM i fodbold, og så kom Tour de France med Bjarne Riis, og så kørte det videre med et OL. Men jeg vil sige på den måde, jeg tror nu nok, at 20 timer fra rask OL havde været rigeligt, i stedet for 24 timer. Hvorfor det? Fordi, hvor mange folk siger 24 timers sport dagligt. Det er der ingen, der gør. Og kan man sige, den dækning, der var derovre fra, jamen, der var så mange genudsendelser. Og det eneste, de forsøgte, var at få en mulig kameravinkler på og sådan noget. Så jeg tror egentlig godt, folk kunne nøjes med 20 timer. Og så kunne man sige, så kunne man have sparet nogle medarbejdere, sendt dem over til vores OL, og så bare sendt en halv time, 20 minutter om dagen. Bare sendt det hjem. Informationsværdien havde været høj. Jeg tror også, der er mange, der havde set det, der ville se det. Det vil sige, man har simpelthen nedprioriteret jer med vilje? Helt klart. Det er der ingen tvivl om, man har. Og det er da skuffende, og det har vi da også set mange tilkendegivelser i aviser om, at det har været. Og at sportsdirektøren siger fra Danmarks Radio, han siger, at der ikke vil være nok seertal. Det tror jeg ikke er holdbart. Absolut ikke. Ja. Tror du, at det vil hjælpe, hvis man lagde handicappets OL før det raske OL? Jeg har lidt svært ved at tro, at det skulle hjælpe. Så tror jeg bare, at vi vil blive for meget prøveklud i et stort spil, for at lave det kanon godt bagefter. Så jeg tvivler meget på, om det kunne blive bedre, hvis man lagde det før, end det ligger efter. Jeg tror bare, at man skal prøve at tænke på de ressourcer, man offrer på et OL, rask OL, og så det, man offrer bagefter. Og så prøve måske at fordele det lidt anderledes. Der er ingen tvivl om, at rask OL skal have den mere opmærksomhed. Fordi der er der klart, det er klart mere, man kan sige, der er et konkurrencemoment, både i handicapidræt og rask idræt, men det er meget mere tæt i rask idræt. Ja. Og fordi folk er mere lige i svømmekonkurrencerne, bliver det meget forskelligt. Der er 1 sekund tæt på, måske, hvorimod 1 sekund i rask svømning på 100 meter. Det er meget. Men sådan er det jo. Men konkurrencemomentet er der stadigvæk. Og det er klart, at der er 10 klasser inden i 100 fri for både herrer og damer, og der er kun 1 klasse for herrer og damer rask OL. Så det er klart, det bliver mere spændende. Folk er også mere lige. Det er sjældent, at du ser en klasse, hvor du stiller 8 fuldstændig ens handicappede op. Det gør man ikke. Og det er selvfølgelig det, der er svært ved handicapidræt. Men jeg synes absolut ikke, det berettiger til at vise ingenting i hvert fald. Fordi momentet er der. Kommer ned på de kortere distancer, så bliver det utroligt spændende. Og det er det, folk vil have. Kunne man egentlig ikke lægge de handicappede OL samtidig med det raske? Ja, det kunne man godt. Men fordi så har man jo alle de pressefolk derovre. Jo, men så er det igen det, jeg tror, at hvis vi lægger det før, så bliver vi nogle prøveklude for det hele bagefter. Jo, men nu lægger vi det samtidig. Og hvis vi lægger det samtidig, så vil vi ikke blive glemt. Så jeg mener, at det ikke er rigtigt. Jeg tror, at vi simpelthen vil blive drukne blandt de andre, hvis vi lagde det sammen med de andre. Og det kunne heller ikke lade sig gøre, fordi 4.000 raske udøvere og 3.500 handicappede, det ville gå helt galt. Du er sikker på? Ja, det er jeg næsten overbevist om.
Pernille, har du nogen planer om at komme med til næste OL? Ja. Du sagde lidt om, at det der med, om man skulle træne så meget, det vidste du ikke rigtigt. Og vi hørte også, at John han siger, at han har ikke aldrig taget stilling, men måske var det sidste. Hvad ser du frem til skal være det næste store, som du skal deltage i? Der er EM til næste år i Spanien, Ja. og der vil jeg selvfølgelig gerne med. Så jeg tror bare, jeg tager lige 1 år i gang, og så ser. Men håber da meget på, at jeg har lyst til at blive til år 2000 i Sydney. Mm. Vi tager nok den der med Sydney, som den du gerne vil med, og så eventuelt stoppe. Det vil jeg så ikke rigtigt, fordi det er som det 4 års hård træning fremover, ikke? Ja, men bliver det ikke også belønnet? Man får jo trods alt en medalje med hjem. Ja, det er rigtigt nok. Man skal jo have så meget slid, før man får medaljen. Ja, men det er surt at træne, helt sikkert. Det er i januar, februar måned, hvor det bare bliver mørkt, mens man ligger og træner. Mm. Og så føler man bare, at det går så langsomt. Og at man ikke kommer nogen vej, men så kan man så tænke frem. Og har du ikke også en træner, der kan motivere dig til at tænke frem? Jo, det har jeg. Jeg har en træner i eller i Herfølge, og så har jeg en træner i Solrød. Og hende i Solrød, det er min mor. Mm-hmm. Hun træner mig 1 gang om ugen, og hun gør meget for, at jeg skal holde gejsten op, at jeg ikke skal, hvor er det surt, eller nu gider jeg ikke mere. Så det er en god ting. Ja. John, hvis nu du stopper og ikke skal med til et OL, var det sådan noget for dig at blive træner? Nu har jeg jo gjort mig som træner i retsklubber. Jeg har været træner i Hvidovre Svømmeklub. Men jeg tænker på handicappede. Ja, men det er da ikke, det er da klart, og det har jeg også ladet folk vide, at absolut at blive landstræner for handicapholdet. Det kunne jeg godt tænke mig senere hen. Men jeg mener så, at jeg skal være væk et par år fra selve landsholdet, for at ligesom at skabe den rette afstand. Fordi hvis jeg går ind nu, så det hjælper absolut ikke. Hvorfor gør det ikke det? Fordi at distancen til at være træner, den skal være der, mener jeg. Det er min overbevisning som træner. Og det er den ikke nu, fordi jeg ligger sammen med de andre, og er lige med de andre i øjeblikket, kan man sige. Jeg er svømmer, og det er de andre også. Så der er ikke noget med det at skulle gå ind og begynde lige pludselig at stå og bestemme over dem op på kanten. Det tror jeg ikke ville være særlig godt. Jeg tror, man skal vente nogle år, og så komme tilbage. Ligesom at få skabt den lille smule distance, der skal være, og så køre videre derfra. Det vil sige, en karriere som træner, den er altså en, du har haft op at vende før? Det er det. Jeg har jo sagt, jeg sagde jo efter 92, at jeg ville stoppe med at svømme, og blev så træner, og svømme en lille smule ved siden af, men vendte tilbage til det, fordi det er lysten, der skal drive det, og det skal være sjovt at svømme, og det var det ikke på det tidspunkt lige efter 92. Og derfor synes jeg sagde stop, men fik lysten igen. Og hvad var det, der gjorde, at du ikke havde lyst? Når man ligger og svømmer omkring 1000 km hver år, og du kan selv regne ud, at der er 40 baner på 1 kilometer, så svømmer du altså mange baner i det samme bassin mange gange. Og det er ikke altid lige sjovt, at vi kan gøre det. Men det er vel en hobby, og en hobby, det er jo det, man ligesom når man har gjort det i så mange år, så bliver det ikke sjovt. Det er ikke lige sjovt altid. Og derfor er det meget godt at holde sig lidt væk fra det, og så får man lysten igen. Mm. Fordi er man først født i klodvandet, så bliver man næsten ved. Og det er også derfor, at mange bliver trænere bagefter. Ja. Så måske efter Sydney kan det være, at hvis jeg ikke er med som svømmer i Sydney, så kan det da godt være, at jeg bliver træner derefter. Hvor lang tid holdt du en pause, som var lang nok til, at jeg holdt i og for sig ikke rigtig nogen. Altså jeg holdt en pause på den måde, jeg svømmede 2-3 gange om ugen, ikke særlig meget. Det gjorde jeg 2 år, og så synes jeg nu var det på side her, og vende tilbage igen. Pernille, nu hører vi John. Han siger også det, som du var inde på før, nemlig ved, at det er surt, at man ligger og svømmer frem og tilbage og ser det samme, og det bliver tidligt mørkt og så videre. Men alligevel så kommer John jo altid hjem med en masse medaljer derovre fra. Er det ikke noget, der egentlig godt kunne tiltrække dig, hvor du siger, okay, det er surt, men jeg får en masse oplevelser, som ikke alle får?
Jo, helt sikkert. Altså, det er spændende at komme afsted, fordi du møder en masse mennesker, og så er der nogen, du kan huske fra sidste år, og så snakker man sammen og sådan noget. Og så er det, der egentlig holder en oppe, ikke? Fordi man har så mange summekammerater rundt omkring. Ja. Mm. Så vi ved ikke, om vi kommer til at se dig i Sydney i år 2000? Det kan. Ja. Du kan godt lokkes? Ja, det kan jeg godt. Selvom det er surt slet? Ja. Vi når ikke mere, desværre. Jeg vil gerne sige tak, fordi I kom. Tak til dig, John Pettersson. Og tak til Pernille Thomsen. Og til vores seere derhjemme. Tak for i aften, og på gensyn til et nyt TV-hjørne.